goddag. Der er en grund til, at jeg taler med dansk. Og stemmen er stadig dårlig, det ved jeg. Og jeg har ikke forredt hår. Jeg har går her i dag, der har holdt en fødselsdagsfest for mine venner. De er meget, men så tænker jeg egentlig over, hvad med VR kom. Det er lang tid siden, da jeg sidst ser med mine venner. Så jeg gik ind og så lidt her for en halv time siden. Det er ikke i orden. Jeg kan godt forstå, at han bliver. Jeg ved ikke, om han er ked af det eller hvad, men vi skal stoppe. Prøv at tænke, at han skal have et normalt liv. Normalt liv, prøv at tænke, han får jeg sgu da ikke. Jeg tror, han har lige så slemt som at dø. Hvad skal det så ender? Hvor er det undskyld, det her bliver. Jeg ved det ikke rigtigt. Men jeg tror faktisk, du godt kan selvmordstanker. Tror du på? Det kan passe det. Mennesker skriver om det. De er ikke menneskelige, skriver om det. Ej, jo. Hvad er det nu? Hvordan vil I have det? Hvis der var en lille YouTube-kanal, og bare havde lavet masser af videoer, bare havde hygget sig med dem. Bare tænkte, det er fint nok. Hvordan ville I have det, hvis alle de overdøvede jer? Med kommentarer, hvor hold kæft, de pigsvin, hold op, du er dårlig, sådan noget. Hvordan ville I have det? Hvordan ville I have det? Spørger jeg lige. Spørg sådan for mig. Og så den siger, det skulle være sådan, at I siger det, fordi det kommer jo lige fjernet. Hvis I stopper, så lad os... Vi stopper serien, vel? Det kan han virke som en sød fyr. Han er en sød, glad fyr. Jeg skal have respekt. Han er en YouTuber. Jeg burde ikke respekt. Bare det respekt, jeg fortjener. Hvis jeg overhovedet fortjener. Det kommer over til B-udkommet. Han fortjener respekt. Han har brugt tid på at lave uddannelsen. Jeg kan ikke huske, hvad sangen hedder. Men han har brugt tid og kræfter på at kunne vise jer den video. Så tag fucking jeres kommentarer tilbage. Så er det utroligt. Håber I næsten nogen, der holder med mig. Det er meget så vel her.